nu har vi ringet til Benedikt. Hej, René. Jamen, det er en stor del af det også, altså det der med at repræsentere holdet og selvfølgelig også at komme ud og snakke med sponsorerne. Det er jo dem, der lægger pengene til, at vi kan drive sådan et landshold her, så det betyder meget at komme ud og hvad skal man sige, servicere dem. Men hvor meget fylder det? Ej, det fylder ikke så meget, men det er klart, at når vi er i Danmark, så fylder det selvfølgelig mere, fordi at vi er ude stort set hver gang vi har landskamp, er vi ude til nogle forskellige sponsorer. Men nu under mesterskaber og slutrunder og turneringer som GF World Cup, for eksempel efter en kamp som i går, hvor stor lyst har man så til at tage ud til sådan noget som det her? Ah, det er da aldrig sjovt, når man lige har tabt en kamp, og specielt den måde, vi tabte kampen på, så ved man godt, så er der altid mange kommentarer, mange folk, som har en mening om tingene, men det er jo en del af det, og så er det også hyggeligt. Jeg synes, det er hyggeligt at en gang imellem også at komme væk fra sådan et hotel og komme ud og møde nogle andre folk, og også høre deres syn på kampen osv., det synes jeg også er interessant. Du har også sagt noget om, at det er med til at fjerne fokus en lille bit smule fra det, der drejer sig om. Jamen, altså, det er klart, det er en meget monoton hverdag, man har i sådan en samling her, når man skal spille kamp og sådan noget. Det foregår sådan meget, så er der taktik og så videre. Det kører sådan meget skematiseret, og derfor er det rart at komme ud og lige opleve andre ting også. Du har været til mange slutrunder og mesterskaber rundt omkring, så kan du huske nogle arrangementer, som har været særlig spændende eller særlig ikke så spændende? Nej, jeg synes det altid, der har været spændende arrangementer. Så når vi er i udlandet, så er det specielt, fordi at de altid finder sådan nogle specielle restauranter at være på og forskellige steder osv. Det synes jeg altid er sjovt at komme ud og opleve sådan nogle ting. I Danmark der er det altid, jeg synes, det er nogle lækre steder, de finder både madmæssigt og nu er vi nede på Argos her i Aarhus, så det er jo sjovt at komme ud og se. Det er i hvert fald ikke opbakning for os, de skal mangle. Så endnu en gang velkommen, og så tror jeg, Jan vil fortælle lidt om, hvordan det så skal løses. Jeg synes, at russerne PT er det stærkeste hold i verden. Spiller fantastisk håndbold. Mange af pigerne, inklusive mig selv, som jo gerne vil...